Hej, jeg skal bevise, at den logistiske differentialligning y mærke lige med y gange b minus a gange y er, eller har den entydige løsning y lige med b divideret med a, divideret med 1 plus c gange Eulers tal opløftet i minus b gange t. Altså at det her er den løsningen til den logistiske differentialligning, den eneste løsning. Og undervejs så kommer jeg også til at skulle bruge formel 177, som vi ser herude. Den tager jeg fat i senere. Allerførst så har vi en hjælpefunktion, som hedder z af t, og den er altså lige med 1 over y. Og den her brøk 1 over y er en sammensat funktion, som består af den f af x, vores indre, som hedder 1 over x, og så den ydre, f af x den ydre, 1 over x, og så den indre, som er y, som kaldes g af x jo, og som altså bare er y. Og så hvis vi vil have den differentierede ydre, f mærke af x, så bliver det til minus 1 over x i anden. Og hvis vi differentierer g af x, så bliver det til g mærke x lige med y mærke. Og det er altså bare fordi, at nu skal vi differentiere vores z af t, så derfor har vi brug for de her udregninger, fordi ifølge formel 136, så skal man indsætte g af x i den differentierede ydre, og alt det her skal man til gang med den differentierede indre, altså g af x, g mærke af x. Så hvis vi starter med at skrive f mærke af x, det er minus 1. Vi skriver lige, det er vores z mærke, vi finder nu. Det er minus 1 over x i anden. Og så på x i andens plads, så sætter vi jo så vores indre funktion ind. Det er bare y. Så vi skriver y her. Og alt det her skal vi så gange med g mærke x, som er y mærke. Sådan her. Og det vi så også hurtigt ser, det er, at i stedet for y mærke, kunne vi jo bare have skrevet y gange b minus a gange y. Så det gør jeg altså hernede. Sæt mærke lige med. Ej, det tager lidt længere ned. Sæt mærke er lige med minus 1 over y i anden gange. Og så skriver jeg bare hele det her udtryk i stedet for y gange b minus a gange y. Sådan her. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg ganger min brøk minus 1 over y i anden med y. Og det bliver så minus 1 gange y divideret med y gange y. Og det er jo bare, jeg har bare trukket min opløftede y i anden ud til y gange y. Fordi så kan man tydeliggøre, at y'erne her går ud med hinanden. Og alt det her skal jo så også ganges med b minus a gange y. Så nu har vi egentlig et udtryk, hvis man nu gør sådan her, som ser sådan her ud. Og det vi skal gøre nu, det er, at vi ganger minus 1 over y ind i vores b minus a gange y. Kør tavlen op. Så vi siger minus 1 gange y gange b. Minus 1 over y, gange b. Og så siger vi minus 1 over y gange a gange y. Og fordi der er så to minuser, så bliver det så plus. Så plus 1 over y gange a gange y. Og det vi så også ser nu, det er, at hvis vi ganger y med en y'ende del, 1 over y, så får vi altså bare 1. Så både y og 1 over y går ligesom ud med hinanden her. Eller bliver til 1, og fordi det er 1 gange a, så kan vi bare skrive a. Så minus 1 over y gange b. Og så er det bare plus a. Og det her udtryk, vi kan lige starte med at sige 1 over y. Det har vi ligesom set før. Det kan egentlig bare være z. Så
på 1 over y's plads skriver jeg bare z nu. Sådan her, og det her udtryk kan egentlig bare skrives om til, skal jeg have plads her, mærke, lige med, jeg skal bare lige se den. Ja. Ja, a minus b gange z. Ja, det er jo bare en omskrivning. Og den her omskrivning, grunden til at jeg nu prøver at få det til at ligne præcis det her, er fordi altså matchet med vores formel 177, som også har altså at bemærke er lige med b minus a gange y, og her har vi jo z-mærke er lige med a minus b gange z, så det ligner altså meget hinanden. Det er to konstanter trukket fra hinanden gange med løsningen til z-mærke, eller hvad man kalder det. Og derfor vil vi så prøve at skrive vores z af t, altså vores z, om sådan her. Så hvis vi nu tager og siger, nu vil vi gerne skrive z, skal vi sætte her, lige med. Her der siger de b over a, så de tager altså b divideret med a, så derfor skal vi skrive a divideret med b. Og så er det her plus c, vi kalder den c1, og det er ganget med e opløftet i minus b, fordi her er det a, igen så skal vi tage b, og så gange t. Så nu har vi vores z, og så er det også, vi opdager, altså nu står der godt nok z af t her, men egentlig kunne man bare kalde den z, og det svarer jo til det her z. Det er jo det samme, det her betyder. Så nu skriver jeg bare 1 over y her, i stedet for z. Og skriver jeg det lige med a, b, z1, b, plus minus b gange med t. Og grunden til, at jeg vil skrive den om her, det er fordi, at nu får jeg lyst til at gange med y på begge sider af min bryg. Tak mit kridt. Jeg har et nyt kridt. Så nu ganger jeg med y på begge sider. Jeg siger y, jeg tager lidt andet kridt igen, det var et virkelig tykt kridt. Y gange med 1 over y, og så er lige med, og så er det jo hele det her udtryk a over b, plus c1 gange e opløftet i minus b gange t. Alt det her skal så ganges med y. Og på venstre side så ser vi y gange 1 over y. Det bliver altså simpelthen bare til 1. Så på venstre side har vi stående, at der står 1. Og 1 er så lige med hele det her udtryk. A over b plus c1 e og minus b gange t gange y. Og nu beslutter vi så os for at dividere, så vi jo ved jo ligesom, ja, vi får en god idé. Og vi vil gerne dividere hele det her udtryk over, dividere med det her udtryk på begge sider. Og det vil jo så sørge for, at det forsvinder fra højre side og kun står på venstre. Så hvis vi skriver det her, og hvis jeg nu lige laver en mur her, så man ikke bliver forvirret, så skriver jeg 1 divideret med, og så skriver jeg hele udtrykket her, a over b plus c1 gange e opløftet i minus b gange t. Og alt det her er også lige med vores y. Nu tager jeg så og forlænger med brøken b over a på begge sider. Og det er jo, altså vi vil gerne have til at ligne det her op, det er klart, så det giver mening. Altså jeg mener, det er vel en fiks idé til ben. Så jeg forlænger både i tæller og nævner med b over a. Så det kommer til at stå sådan her, og så siger jeg over a gange a over b. Det er a over b her. Og så plus, og så skal jeg også forlænge her. Så b
over a gange c1 gange, og så Euler opløftet i minus b gange t. Sådan her ser det så ud jo. Og nu skal jeg så bare lige lave nogle udregninger. Så jeg står bare og tænker, at jeg går over på den her side. 1 gange b divideret med a, det bliver bare b divideret med a. Sådan her. Og alt det her skulle så divideres med det her nede. B over a gange a over b bliver bare 1. Så vi skriver 1 her. Og det skal vi så plusse med b over a gange c1. Og i det vi ganger vores konstant c1 med b over a, er det jo i teorien en ny konstant. Det er i hvert fald ikke den samme. Så vi kalder den nu bare c. Og det er altså opløftet i Eulers tal minus b gange t. Og som vi jo karakterer, har y stående jo stadig herfra. Og det y kan vi jo så også skrive her på den anden side. Og det er altså så løsningen. Vi er tilbage der, hvor vi startede. Så vi har altså bevist, at y lige med b over a, divideret med 1 plus c gange Eulers tal opløftet i minus b gange t, er løsningsfunktionen til differentialligningen i mærke lige med y gange b minus a gange y, som jo er vores logistiske vækst differentialligning. Ja.